今天上天呢？tilegnet alle sindsvidende, boligløse, gamle kællinger og hvem der ellers bliver dårligt mishandlet af dette samfund. Jeg ved godt, det ikke hjælper noget, men det er svært at lade være at synge alligevel. Den lyder sådan her. Så lige sådan dyder stemmer. Den der G-streng, den er farlig. Er ikke rigtig fra dig? Bjørn så står som svanlig og griner af mig. Gør jeg ikke, Larsen. Rolig. Jeg bækker dig om. Den bælrede halsmennesker. Hvad er det nu for en sang, jeg har glemt det? Er det den der? Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, sagde mor til mig: hvad gør vi nu, lille du? Men samme dag gik jeg op til ministeren og sagde: du der, få lige fødderne ned og tag hatten af. Man, kan du ikke se, at det hele er ved at gå fuldstændig agurk? Så hvad gør vi nu, din gamle skur? Men han grinte bare og sagde: dig, du kan da gå langt pokker i vej. Så det gør vi